Nu er det jo første gang, jeg er her til aften, men jeg synes, at det har været super hyggeligt, og jeg synes, der er også blevet snakket om, at der er en speciel energi, og det er faktisk gået lidt ind i mig, sådan jeg føler, at det har været rigtig dejligt. Så jeg glæder mig til at lære menneskerne bedre at kende fremover også. Det bliver sjovt. Du kan konkretisere lidt, hvad er det, du har fået ud af at være her i dag? Ja, det har fået sat en masse tanker i gang om emnet, som har været innovation og iværksætteri. Og det er altid rart at få lov at bruge sin hjerne lidt og tænke lidt ud af boksen, hvis man ikke er vant til det i hvert fald. Så det har jeg fået ud af det, og så har det selvfølgelig sat nogle tanker i gang i mig også, som jeg vil gå hjem og tænke videre på og se, hvad jeg kan finde ud af at bruge til. Hvad synes du om, at der er sådan et arrangement her for jer, enten nuværende eller tidligere sportsstjerner? Jeg synes, det er super interessant. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt initiativ, der er blevet taget, og at jeg vidste ikke, at det fandtes. Så det synes jeg faktisk er rigtig godt, og vi har jo nogle gange handler det om, at man har noget til fælles på grundlinjen, og så kan man altid snakke om eller andre ting på baggrund af det, man har til fælles. Så det er faktisk rigtig glad for, at der er nogen, der har gjort. Hvad kan man gøre for at få flere med, som du ser det? Jeg tror, man skal ud og informere folk, klubberne, ja, eller der, hvor de findes, for jeg vidste ikke noget om det før, at jeg blev, ja, at der var selvfølgelig en bekendt, der fortalte mig om det. Så man skal prøve at komme lidt bedre ud med det, ud med budskabet. Du er fast gæst her fremover? Det er jeg i hvert fald, ja, jeg glæder mig.